Hej og velkommen til Team Fortress. Drukfest-agtig noget. Vi sidder næsten alle sammen og drikker. Næsten, vi sidder alle sammen og drikker. Ej, ja. Mig. Ikke Anders, han er ude af fællesskabet. Nå. Jeg drikker ikke, så. Skål så. Ah, fuck, jeg kom til at tage noget forkert. Så ja, vi sidder bare og snakker om druk og alt muligt. Og unge, de skal lære at drikke hjemmefra, i stedet for alt det andet pjat. Nemlig. Og ja, det skal de. Det kommer jo op med en V-blok på en tidspunkt, siger de. De synes, de ville være en rigtig, rigtig god dag. Men det jeg ville sige, det var, at der jeg skulle drikke, det måtte jeg først drikke som 16-17-årig, og det skulle være hjemme de første par gange hjemme ved min mor. Ja, jamen jeg synes, det er en positiv ting, at det man lærte hos dem, som man nu holder af og kan stole på det, det synes jeg er en meget, meget vigtig ting. Det gjorde jeg i hvert fald, da jeg lærte at drikke. Sådan rigtigt, og det er ikke engang så længe siden, det var 20 år eller andet, fordi jeg har heller ikke brugt tid på at drikke. Men det har jeg altid tænkt på, jamen hvorfor skulle jeg dog det? Jeg havde heller ikke noget, som jeg kunne lide, og sådan noget. Øl drak jeg ikke af, og ja. Så har jeg så drikket to øl hjemme, hedder det. To gange har jeg smagt øl hjemme ved min mor, sådan på to forskellige dage, så efter cirka uge efter den anden, jeg havde drukket, og bliver slået ned på, som jeg fortalte dig, uden til banegård, har jeg ikke rigtig rørt det sådan. Jamen, det er jo så også en af de der dårlige oplevelser. Var du ikke sammen med nogen, eller hvad? Vi er mig og en kammerat, og nogle kammerater. Vi var bare nede på en stol, så vi stod på udflugt. Så mens vi var på udflugt, der kom nemlig en hen til os, der var på udflugt, og slog mig ned. Det er heller ikke. Ja, men man hører mange historier med, at man er ude og feste og sådan noget, så bliver folk slået ned af flasker eller sådan noget. Nej, en stoludflugt, for lige sige det. Ja, men man hører også, selvom det er en skole... Han slapper en igennem. Ja, det er han besluttede sig for at danse. Ja, yeah, jeg fik cool. Nej! Kom og bombe! Ja, jeg ved det. Jeg skal lige bygge den der. Jeg er død. Nå, okay, så det du sagde er, at dem høres om det med, at folk fester, eller hvad? Ja, man oplever nogle dårlige ting, som eksempel dig. Du oplevede det, der var en, som slog dig ned. Og det var vel sådan en skoleudflugt, sagde du? Ja, en skole, altså med skolen, med stulen noget. Ja. Drenge, bare lige så vi ved det, to af dem er AFK. Dejligt, så må vi bare bomben er heromme. Ja, jeg bygger op ved base. Det burde altså være en nem en, altså. Ja, men folk har valgt at være FK. Ja, der kan du også sige, hvem det er, så kan vi smide dem ud bagefter. Godt smide om der noget. Jamen, vi er fem på. Og vi er tre spillere, og det gør de to andre ikke. Så må vi smide dem ud bagefter. Nu kom den ene på, i hvert fald. Man vælger så bare at tage sig tosset i stedet for, og skyde på alle andre. Dejligt. Men altså, jeg hvor ikke er den henne? Den er dernede, okay. Så kan jeg godt. Jeg vil ikke sige, at jeg har en skeptisk holdning, eller en streng holdning til alkohol. Det er bare ikke noget, jeg vil røre, så. Nej, men det er også færdigt. Det betyder også jo ikke, at det, man ikke kan hygge sig og sådan noget, uden at lige drikke sådan noget. Nu kan jeg bare godt lide alkohol, altså. De smager godt, så altså. Små krog, det har en god smag af det, der lagde gris og det. Det synes jeg er jo rigtig, rigtig dejligt og hyggeligt. Men det er jo også et problem, Kasper. Ja, fordi det smager at, hvis, godt. At når unge så smager sådan noget, så tænker de jo ikke over, at det er alkohol, så smager det som slik. Ja, og det er jo også, det er så glemmer de det der med, at det er rent faktisk alkohol, og det har konsekvenser at drikke alkohol. Ja, det har det, uden man faktisk ved. Jamen, jeg hører rigtig mange forfærdelige historier med folk, som der er blevet voldtaget og sådan noget. Jeg har hørt, det var nok den værste historie, som jeg har hørt nogensinde. Det var, at det var en pige sammen med sine venner. De var ude og festede det. Så var hun så blevet hamrende lam. Og det var vennerne så også blevet. Vi er fandme kun i første bølge. Ja, det går ikke særlig godt. Den står kun på normalt. Men i hvert fald, så var hun blevet fuld, og så var hun faldet om på en tidspunkt i den der fest. Og så tager vennerne som en hjem, eller halvvejs, og så begynder de at tegne på hende og sådan noget, fordi det er jo rigtig, rigtig sjovt.
tegn på hende. Og så lod de hende være på gade et eller andet sted, fordi så kunne hun jo vågne op til en brandert med maling i hovedet. Bortset fra, at der kom nogle fulde mænd bagefter og pissede på hende. Og voldtog hende bagefter. Og så, mens hun var bevidstløs. Det var jo simpelthen så frygt, at hun vågnede op og havde smerter og alt muligt, og jeg kunne huske en skid af, hvad der var sket. Og i dag har hun psykiske problemer. Ja, okay. Det kan jeg godt forstå. Ja. Og det er ikke engang... Nej, det gør han ikke, det der. Han bygger den ikke der. Han bygger den op ved basen. Ja, men han er i fjols. Kick ham. Så gør det. Hvad hedder han? Crazy Hawk. Men ja, det er findes frygtelig historie med sådan noget med alkohol. Ja. Sådan der. Det er bare F2, eller er det F1? F1. Okay. Sådan der. Sådan. Altså, det synes jeg også er åndssvagt, det her. Det er der rigtig, rigtig mange, som bygger. Cookie er en af dem. Dengang, hvor jeg spillede med ham første gang. Så byggede han også i starten af. Det var simpelthen for dumt. Det sagde jeg så også til ham. At du skal altså ikke bygge det i starten. Det forstod han ikke. Jeg kan ikke finde ud af, hvor jeg lige skal være henne. Hvad? Skal vi være hernede ved indgangen? Og der, okay. Så er det der. Kom nu med. Jeg kan godt lide, at vi snakker om drukfest, og når druk, vi drikker og alt muligt, så snakker vi ned om det. Bare lige først konstatere noget. Jeg har ikke noget imod. Jeg render nogle gange sammen med mine kammerater og drikker de. Jeg kan godt rende med mine kammerater, mens de drikker øl, men de skal bare ikke svinge mig til at drikke det. Nej, for det er jo også det, som der er problemet med tvang. Men man svinger folk til at drikke. Åh, kom nu, du tager ikke at drikke det. Kom nu, kylling. Og så gør man det, fordi det er sine kammerater, men man vil gerne være lidt sejere og sådan noget. Altså, nu plejer jeg at være fløjten ligeglad med, hvad mine venner synes om. Åh, Triple F4 for fanden. Jeg er allerede fuld. Jeg må Triple F4. Dejligt. Der er fem, man. Fejl! Nå, F4. Jamen, det ligger ved siden der. Det gør du faktisk ikke, for der er faktisk mellemrum mellem F4 og F5 på de fleste tastaturer, ikke? Ja. Christian. Det er mig. Ja, det ved jeg. Hvad synes du om det her Division, som der er udkommet for noget stykke tid siden? Mit ærlige svar. Det er fedt sammen med venner. Ja. Jeg spiller det også. Jeg har spillet det en time i dag. Jeg er kommet i level 10. Ej, det er fordi mig og Kasper, vi snakker lidt. Jeg synes, den er hypet alt for meget. Jeg synes, det er en fedt spil, single player og alle de ting, men at den skal have 10 ud af 10, ej, det skulle den ikke. Den skulle have 8 ud af 10, vil jeg nok mene. Bare vent til, hvad hedder det... der kommer udvidelser, hvor jamen, der bliver det må blues. Du ikke, det må du ikke. Tænk på spillet, som den er. Fordi hvis man tænker tænk på... Tænk på, det er som nu, så synes jeg stadig, det er et fedt spil. Jamen, det er fordi, man skal ikke tænke på... Jamen, tænk på, når der kommer udvidelser. Ja, jeg vil gerne vide, hvordan den fulde spil er. Altså, så kan man sige, jamen, Sims 4, det er en fedt spil. Tænk på, når udvidelserne kommer. Sims 4 er fandme ikke et fedt spil. Sims 3 er et fedt spil. Nej, Sims 3 er sgu ikke en fedt spil. Jo, kæft, Sims 4 er et skødt spil. Nej, jeg synes, Sims 4, det er okay. Hvis du tager din tankegang, som du lige sagde med, og tænk på, hvor meget, der kommer en bombe forresten. Jamen, det tager jeg. Hvis du ser på, hvor meget... indhold du fik, da Sims 3 udkom i grundspillet. Ja. Og så hvor meget du får i Sims 4. Det er rigtigt, så får man så meget får mere. Så får du så meget lidt. Ja, så får man meget mere. Jeg kan fortælle dig, at nogen jeg kender, de regnede på det, ikke? Ja. 12.000 kroner, hvis du skal have alt indholdet til Sims 4. Ja, lige nu. Hvorimod Sims 3, da det udkom, plus mange af udvidelserne, der skulle du slippe omkring en 8.000, tror jeg. Det er 4.000 kroner mindre. Ja. Og det er stadig ikke ja, så meget. Jeg synes også, at det Sims 4, det er jo et skåret spil, altså, fordi de har skåret det så meget i den. Så. Det er mit favorit. Men ja, The Division, eller hvad fanden den hedder, The Division.
Fedt spil, ja. det indrømmer jeg, men jeg synes bare ikke, at den er meget tom, synes jeg. Jeg synes ikke rigtigt, det er så meget. Man løber bare ned ad gaderne og kigger på detaljerne og sådan, men når man har set, hvordan grafikken er, den er flot og alle de ting, jamen, prøvet, så synes jeg ikke, jeg er så du meget. Du har prøvet missionerne, ikke? Hvad? Har du prøvet missionerne? Ja, de er fede. Og unlock hospitals, eller de forskellige fløje og sådan ting? Ja, en lille smule. Jeg er i gang med at tage missionerne lige nu, for at... Kom en bombe! Den kan jeg ikke klare alligevel, så der er ikke flere her, den kan smadre. Men jeg synes bare, at jeg synes... Skal han med det? Jeg synes lidt i Division, jeg synes ikke rigtigt, der er så meget gameplay igen. Nej, jeg synes jeg, det er jo en skydespil, altså. Det er jo bare en standard skydespil, der er jo ikke så meget. Altså, det er derfor, jeg synes, det er lidt overdrevet at give den 10 ud af 10, fordi det der er rigtig mange gode idéer, og jeg synes også, det er en fedt spil, og alle de ting, man skal passe på, hvad man siger, fordi folk rager simpelthen så hurtigt over sådan noget. Og der er folk altid. Ja. Jeg synes, det er en fedt spil. Jeg synes bare ikke, den fortjener at få så meget point, som folk giver. Det er nu af de der heavies der, man. Altså, jeg føler bare... Hvor langt er I? Hvor langt er I? Jamen, de er... Der, hvor du har bygget, der er de om på den anden side lige nu. Okay, men så kan jeg godt bygge. Der... Oh shit, der er en heavy. Der er sat det i min Xbox. Der er også nogen der. Der er sat Division i min Xbox, efter jeg har spillet det i nogle par timer. Og synes jeg bare, jeg gør det samme og det samme igen og igen. Det gør du også. Men du prøver at spille det med venner, og så prøver at spille nogle... Så er det meget sjovere, men han har købt... Han har desværre købt den til... Xbox. Det skulle du også bare lov til. Har du nogen venner på Xbox? Nej, ikke rigtigt, men jeg kunne ikke trække det på PC. Nej, det kræver også en vis computer at trække den. Nej, jeg tror altså nok godt, han ville kunne køre den på PC, hvis han skruede helt ned for den. Ja, det kan jeg ikke. Nå, okay. Fordi jeg ved godt, at den kræver en del, hvis man skal have den på max. Men samtidig synes jeg også, det er ret imponerende, hvor meget grafik man får, selv man skruer ned for den. Bare sige det, min computer kan ikke rigtig trække GTA mere. Har den da kun det på et tidspunkt? Hvad? Hvad? Hvad gør vi din computer, så den ikke kan trække GTA mere? Det er ikke for at sige det, Lost. Jeg tror, der er noget med alt det der fucking indhold, jeg downloadede i Skyrim. Så skal du bare gendanne computer. Du bliver overrasket over, hvor kraftig ens computer bliver, når man har gjort det. Altså, jeg plejer til at gendanne min computer hver halve til det hele år. Gendanne af hvad som helst computeren. Jeg har også tænkt mig om 100 dage, fordi der udløber mit virusprogram. Så. Okay. Så der har jeg tænkt mig. Fordi det er faktisk sundt for computeren at blive gendannet en gang imellem. Jeg skal lige have en lille opstramning og sådan nogle ting, og så vi kan den igen. Det kører så fint igen. Men et spil, jeg glæder mig sådan til, det er... Hvad er det? Det er et spil fra EA, så der er også lidt det der med, hvor meget indhold man får. Det er, hvad hedder EA, det? EA er meget kendte for at skrue voldsomt ned for... Så det er som en form for selve spillet. Sims 4, 100%. Nå, hvad er det for et spil? Jeg kan bare ikke huske, hvad der hedder. Plants vs. Zombie? Nej, det er det. Nej, der det med, at dem styrer i en eller anden fremtidsverden, men dem hopper fra bygning til bygning med en eller anden kvinde. Nå, den, ja. USA 2. Ja. Det hedder så ikke USA 2, men... Mirror's Edge. Ja, Det? Jo. Foran eller en efter 4. Det er et parkourspil, og Christian, F4. Ja. Og helt vild med etteren på en måde. Altså, jeg synes, etteren havde sin vis fejl, men jeg synes, det var underholdende. Okay, hvis han ikke trykker på F4, så okay, tak. Ja, jeg går i gang med et spil, der hedder Black Desert Online. Det er fandme indviklet. Kan jeg gætte noget til? Jamen, det er ikke noget ved... Altså, mobs og sådan noget... Selvfølgelig skal du ud og banke mobs og sådan nogle ting. Men det gør du for, at du kan lære mobsene at kende, og det får du så XP ud af. Okay. Og det er den eneste måde, du faktisk får XP på. Det vil jeg slå mobs, men du skal måske slå en 5 stykker af de der mobs ihjel. Og så er det det. Så kan du så sætte dig til at gather og samle ressourcer og sådan noget, men det koster energi hver eneste gang, du gør det. Så for at gøre det lettere, så skal du have fat i nogle arbejdere. Ja. De arbejdere skal du så sørge for, at de kan arbejde,
Det gør de bedst ved at drikke. De skal have øl. Se, tænder den kommer. Okay, den kommer der. Den kommer der. De skal, ja, skal have øl. Nok klare. Den behøver du ikke tænke på. Den tager jeg. De der arbejder, de skal have øl for at kunne fungere. Samtidig så, så skal du sende dem de steder hen, hvor de skal arbejde. For at de kan arbejde der, så skal de... Så skal de ansættes i den by, hvor du ligesom er, hvor du vil sætte dem til at arbejde fra. Ja. I den by, der er de så også nødt til at have et sted at sove. De er nødt til at have et lagersted, så de kan smide tingene ind. I, hvad hedder det? Ind, de ting, de samler, de er nødt til at kunne smide et sted. For eksempel, ikke? Samtidig så skal du også bruge et rum, måske, som du skal leje for, til et refinery, så du kan smelte jern om, for eksempel. Altså, der er så mange ting, man hele tiden skal holde styr på, og... Ja. Okay. Det er indviklet. Eller indviklet, vil jeg sige. Det er også derfor, at jeg ikke køber spil, sådan der er alt for indviklet, fordi jeg har en... Jeg kan godt blive rigtig, rigtig sur. Altså, jeg blev virkelig, virkelig sur over en bane i Division. Fordi jeg døde hele tiden. Og jeg synes simpelthen, de var simpelthen så svære, de der, som jeg spillede imod. Og så fandt jeg ud af, jamen, jeg var 11 8, og den, som jeg havde taget, den var 11 12. Så kan jeg sgu godt forstå, at du har lidt problemer. Ja, det fandt jeg så også. Nej, der er en ingeniør, den skal være slået ihjel hurtigst muligt. Jamen, jeg kan... for helvede, ham der... Hvor er den ingeniør? Det er Demo Knight. Der er en Demo Knight, som er næsten op ved checkpointet med bomben lige nu. Ja. Men ellers... Jeg skal slå ingeniøren ihjel, fordi han også... Nej, ham der demobomberen skal fandme først, fordi han er ved checkpointet nu. Au! Altså, som, du selv, som I selv siger det der med EA, altså hvis de ser på Sims 4... Du har været kunden. Altså, kan jeg være godt give jer ret i, at de fjerner en hel del af gameplay bare det for... Det gør de bestemt. Der er en soldier. Så er den grund af, at jeg sidder ved den der... Med den der hvad var det nu, I kaldte spillet? Hvad fedt? Det der med at det der parkour-spil, der. Mirror's Edge. Ja, det er den grund, jeg sidder der, får dem nok gameplay til. Skal... Ja, godt. Ja, du har været kunden. Var det nok? Nej. Men ved, altså, det der Mirror's Edge, har I sagt, at det hele foregår over det DLC, som nogen som faktisk har spillet? I er jo kendte for, at de kun laver en halvfærdig spil, og så... Er det i forvejen noget lort, fordi så skal den updates og bla bla bla. Det er EA meget, meget kæde for. Og det er sgu ikke det eneste, der. Ej, jeg synes EA, de ligger så nummer 1 lige med det, så kan det godt være, der også er andre, men EA, de er værd til at være kongen af det. Jeg synes, det Wolf er også storslem nogle gange med DLC-pakker. Wolf? What? Med den grund, jeg har den tankegang. Det er nok fordi, at hvad for, hvad for nogle spil er der? Okay, det må jeg lige høre, når du viser Wolf over DLC'er og sådan noget. Hvad i himlens navn er det for nogle spil? Porsche er der ikke nogen DLC'er i. Må jeg lige sige... Half-Life 2? Half-Life 2 er der ikke nogen DLC'er. Dota, det er sådan en pay-to-win-agtig noget, det ved jeg så ikke. Men det er der ingen DLC'er, det er en valg, hvor folk kan vælge. Er du klar over, hvor mange du får på nakken nu ved at sige, at Dota 2 det er et pay-to-win-spil? Jeg kender ikke Dota, altså. Jeg ved bare, at man kan købe nogle ting ind i spil, det er nok ikke en pay-to-win, altså. Nej, det er det vist nok ikke. Nej, jeg har ikke spillet altså. Dota, jeg kan ikke finde ud af det, jeg hader det spil. Okay. Hvad fanden er det for nogle spil, du snakker om? Må jeg lige snakke færdig her? Nej, jeg skal lige rejse ud. Må jeg lige? Nå jo, i Dota 2, det du faktisk køber, det skændes, der ikke rigtig har den store forskel, vil jeg lige sige. Jamen, det er stadigvæk bare en valg, det er ikke noget, som der er en krav til spillet. Nej, det ved jeg godt, men for du sagde pay to play. Nu har vi 3 engineers, må vi så klare den? Måske. Men, ej, vold, det er noget, hvor som folk kan vælge. Hvis de gerne vil have en grøn hat til 5 euro, så køb dog for helvede den hat. Godt, men det var ikke det, jeg ville komme med. Nå, kom så med det, Anders. Det er CSGO, altså efterhånden, hvis man tænker på de CSGO-spil. For hver eneste gang, de kommer med en ny pakke, og kommer der nogle nye missioner, eller for at spille de missioner, og propper de en DLC-pakke. Okay. Ej, for helvede, mand. Hvad nu? Jamen, de har bygget Sentry'en op ved... Har de bygget dem op ved bag? Ja, de har fandme så. Skal vi lige kigge dem?
Og var der også et andet spil, jeg vil sige, udover til at Go Globen. Det var, de lavede et spil sidste år, lignende som Left 4 Dead 2, bare med at styre monsterjæger, og at skulle bekæmpe et monster. Skal vi lige kigge dem? Hedder de Ghost? Nej, det er Alan Kier 2005, hedder han. Men ja. Jeg kan ikke, det kan jeg ikke før om et minut, så det skal være altså nogen, der gør det. Det der, du tænker på, er det Evolve, du tænker på? Ja, Evolve for helvede, mand. Det er Evolve, ja, det er dem, der laver CSGO. Det er lidt det, men altså, de har også lavet et andet spil med Alien. Left 4 Dead? Ja, ikke Left 4 Dead. Lidt lignende med, at du styrer fire monsterhjerne. Ja, det er Evolve. Og det er Evolve, ja. Det spil, der de lavede det, og kørt meget af det også over DLC-pakker. Ja, det synes jeg så også var svinsk, altså. Det tænkte de alt for meget på penge. Så det var lidt den grund, og jeg er faktisk kommet på en top 10-liste med de værste spil med DLC-pakker. Ja. Så lidt. Men de siger også, at spillene ville have været perfekt og alt muligt, hvis de bare havde proppet DLC'erne ind. Så ville spillene også have været perfekt. Men på grund af, at der er denne her DLC-sæson-ting, halv-sæson kaldte de den. Og så har vi lige en anden halv-sæson. Det var simpelthen så latter. Det virkelig. Ej, for helvede, mand. De har bygget alt Sentry af heroppe, mand. Åh, oh, dejligt. Ja. Det var ikke fordi, at jeg... NFK... Ej, undskyld, jeg brokker mig bare lidt. Ja, hun siger, jeg kan ikke lade være med at grine af den der raske udfald, jeg fik af Kasper. Ej, men Wolf, de laver nærmest et spil, uden at tjene en øre på det. Portal 2. Portal 2 tjener de næsten ikke noget på. Den sagde de, at det, jamen, alle dem, som køber dem til konsol eller til PlayStation 3 på det tidspunkt, fik en gratis PlayStation... computer kode. Og det tog jeg jo imod. Så sagde jeg til mig selv, jamen så køber jeg den til PlayStation 3. Godt nok, jeg tager koden til computeren, downloader den til computer, og så går jeg ned samme dag og afleverer PlayStation 3 vision og får 250 kr. Så har jeg kun givet 50 kr. Til Portal 2. Det synes jeg selv var en fin logik. Det er det næsten også. Det kan jeg godt se, men jeg tænker mere på noget af... Ja, nu tænker jeg lige på Portal, der er lidt undsynligt der. Nå, de kommer. Ja, nu prøver jeg lige at komme væk. De kommer. Okay, altså hvad for nogle spilindustrier synes du, der er slemme med DLC-pakker? Det altså... Spil eller virksomheder? Altså dem, der laver spillene. Altså nu har vi snakket om IA, og nu er jeg kommet med min mening. Men andet, som jeg så har portet. Jamen, det er Sims 4, eller Sims-sagen, synes jeg. Det er simpelthen en pengemagnet på alle tænkelige måder. Og så har vi... hvad fanden har vi ellers? Altså, der har været rigtig, rigtig mange spil igennem tiden, hvor man skulle købe DLC'er for, at spillet var 100%. For det var godt. Så var det fandme ikke gamle dage. I gamle dage, der købte du et spil, og så fungerede det. Og enten var det godt, eller også var det dårligt, og så var det det. Jeg savner nogle af de der spil. Jamen, jeg synes da ikke, der er noget galt i, at der er DLC'er det. Vi vil jo være optaget for længe. Jeg har optaget 25 minutter. Skal vi tage noget andet nu? Altså, det undskyld, jeg siger, men det, vi spiller sammen med, det er nogle fuckhoveder. Undskyld. Ja. Tak, fordi I så med på Drukfest. Så er vi ikke noget at være så fulde af, altså, så det bliver nok en Team Fortress-episode, det her. Så tak fordi I så med. Husk at like og subscribe og tjek 3 gange rød ud. Og Mr. Anders. Så I må have en rigtig, rigtig god dag. Farvel.